til Grete, I bliver nødt til at gå ud i skoven og finde noget brænde. Vi er løven tør, og I har været med derude 2 gange før, så nu kan I godt selv. Okay, mor. Okay. Hej, hej. Husk at lægge brødkrummer, Hans. Ja, sådan. Kan du finde noget, Hans? Ja, jeg har fundet lidt. Det har jeg også. Jeg synes altså, det er ved at blive lidt mørkt. Ja, lad os komme hjem med. Pip, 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 pip. Nej, fuglen har spist brødkrummerne. Pip, pip, Så må vi ordentligt have en nat, så vi kan finde hjem i morgen. Okay. Lad os lave på. Godmorgen, Hans. Godmorgen, Grete. Skal vi ikke så komme hjem nu? Jo. Hvad er det for en vej, vi skal? Jeg synes, vi skal gå den her Var vej. det ikke den anden vej? Jeg synes, vi skal gå den her Ja. vej. Lad os gå den vej så. Ej, prøv lige at se. Ja, det er et fint hus. Tror du godt, man kan spise det? Ja, lad os prøve. Hvem er det, der står og spiser mit hus? Ingen. Hvem er I? Hvad er jeres navne, små søde børn? Jeg hedder Hans. Jeg hedder Grete. Nej, den er jo søde små børn. Kom med ind, så skal jeg lave noget mad til jer. Se, lille Hans, hvis du henter lidt brænde over i bordet, så vil jeg lave noget lækker mad til jer. Okay. Smæk! Så. Luk Hans ud! Nej, det kan dog nej. Nu skal Hans fedes op, så jeg kan spise ham. Og du, lille Grete, du skal lave maden til ham. Jeg kan ikke lave mad. Det skal du. Lav noget kylling til ham. Ja, du er sådan med. Ja, godt. Går du over til din bror med det. Hans, her er der noget mad. Bare giv hende et kyllingeben. Ja, det skal jeg nok. Så, lille Hans. Har du spist op og blevet stor og fed? Ja. Ja, må jeg mærke engang? Ja, her. Hvad? Du er ikke andet end skind og ben. Du må få noget mere at spise. Grete, lav noget mere at spise. Okay. Hvordan det kan ikke blive fed? Går du over til din bror med det? Ja, Hans. Bare giv hende dit ben igen. Ja, det gør jeg. Hvad var det, du fik denne gang, Hans? Okay. Du må være fed, du. Ja. Må jeg mærke? Ja, her. Nej, du mærker jo bare som en knogle, så tynd du er. Grete, kan du lave en stor, fed flæskesteg til ham? Det kan jeg godt, men ovnen er ikke varm nok. Så fyr dig op. Jamen, jeg kan ikke nå dig ind. Nu skal jeg gøre det. Jeg brænder op. Jeg fik nøglen. Godt, kan du skille noget med ud? Skal vi ikke se at komme hjem til mor og far? Jo, lad os det. Det må vi hellere. Den her vej hen. Jeg tror, vi skal den vej. Ja. Nej, Hans og Grete, I er kommet hjem. Nej. Hvor har I dog været? Inde i heksens hus. Nej. Hvor er heksen nu? Død.
Død? Hvordan er hun død? Hun brændte op. Ind i ovnen. Grete skubbede hende. Sådan, Grete. Og de levede lykkeligt til deres dages ende. For hele var et eventyr, eventyr, eventyr. For hele var et eventyr, eventyr.